der gælder torsdag, fredag, lørdag og mandag. For eksempel har vi små diskus til 25 kroner stykket og 5 styks for 100 kroner. Diskusfisk er vel nok en af de fisk, som de fleste mennesker godt vil holde i deres akvarie. Det er en meget smuk fisk, og vel nok akvariefiskenes ukronede konge. Vi kan se her, hvordan diskusfiskene de rigtig gode friser af orm. Der er selvfølgelig også mange, der bruger oksehjerte, som også er et udmærket foder. Nyd dem! I Akvarium Østerbro har vi også et hav af gubier i alle mulige i regnbuens farver. Som I kan se, så er gubierne meget vilde med at spise bestemt foderemne, der ligger helt nede i gruset. Det er noget, der hedder tabimin, og det kommer fra tetra af. Det er faktisk noget, fiskene er meget vilde med, og de er faktisk helt tosset med det. Og det er altså noget, som er et virkelig godt nærende foder. Ja, som I kan se, er der også en enkelt gubbi med meget sort hale imellem. Det er ikke nogen, man ser så tit heller. Og gubbier, det er jo noget, som alle kan have i et selskabsakvarie. Det er virkelig en smuk fisk. For øjeblikket har vi gubbier på tilbud til en 10'er stykket. Og det er faktisk meget billigt for den type flotte gubbier. Og en pryd i et hver selskabsakvarie. De er fantastisk smukke. Ja, tilbudene, de gælder jo sådan set den 25. oktober, 26. oktober, 27. oktober og 29. oktober.
Her har vi en type guppy, som man ikke ser så tit. Det er den der med den meget flotte, turkisfarvede hale. Den er virkelig smuk. Og læg også her mærke til det foder, som er brugt. Det er også Tetras tabimin. Fiskene er fuldkommen tosset med det, så hvis man vil give dem noget ekstra godt, så giv dem noget tabimin. Det er noget, som alle fisk har brug for. Selv diskus kan endda i mange tilfælde spise tabimin. Og de gubier, I ser på video-tv'et lige for øjeblikket, de er også til salg for en 10'er stykket. Torsdag, fredag, lørdag og mandag. Det vil sige den 25. oktober, 26. oktober, 28. oktober og 30. oktober. Jeg tror nok, der er en fejl. Det var ikke den 30. oktober, det er den 29. oktober, at tilbuddet også gælder. Er det ikke flotte? Husk, hvis du skal nå at få nogle af dem, så kom før din nabo. Ja, her ser vi nogle meget spændende fisk. Det er ferskvandspigrokker. Det er jo ikke en fisk for, hvad skal man sige, for en akvarieholder. Det er mere en fisk for en specialist. Ikke fordi den kan godt gå i selskabsakvarier. Det ser man mange gange. Folk har den gående i selskabsakvarier med røde næren og maler og gubi og alle mulige andre fisk. Vi har heller aldrig set endnu, den har taget andre fisk. Men den er meget tosset med orm, det vil sige, at det er en bundsøgende fisk. Så den skal helst have foder, som falder ned på bunden, den så kan gnave op. Man kan ikke sige, at de ligefrem måske er smukke, men de er i hvert fald interessante.
Ja, den kender vel de fleste mennesker. Det er den almindelige nærenfisk. Det er vel en af de fisk, der er mest kendt, ligesom gubien, og det er en fisk, som alle har holdt på et eller andet tidspunkt. Og jeg behøves vel næsten dårligt at nævne, at det foder, som fiskene er helt vilde med, det er tabemin. Og det er et tetraprodukt. Og et godt nærende foder. Næren har vi på tilbud lige for øjeblikket til 2 kroner stykket. Og højst 10 per kunde. Og intet salg til andre dyrehandlere selvfølgelig. Tilbuddet gælder 25. oktober, 26. oktober, 27. oktober og 29. oktober. Kejsertetraen er også en skøn fisk at have i selskabsakvariet, og det er en stimefisk. Man skal helst have flere fisk gående sammen. Altså 2 fisk af kejsertetra, det vil være en dødssynd. Der må meget gerne gå en 6-8-10 stykker, og gerne flere, hvis det er større akvarier. Men simpelthen skal de helst gå flere sammen. Og de elsker jo tabemin, som I kan se. Kejsertetraen har vi på tilbud den 25. oktober, 26. oktober, 27. oktober og 29. oktober. Til kun 8 kroner stykket. En skøn fisk at have i selskabsakvariet. Nyd den. Jeg ved ikke, om kejsertetraen har
set fjernsyn eller har forstand på at spille bold, men det virker som en eller anden form for rugby, de spiller. Men de er i hvert fald skønne, når de er tosset med det foder. Det er som at se børnene omkring en iskagebod. Ja, det er ikke dejligt. Fiskene her er sort næren og glødelys. Også to fisk, som helst skal gå i stime i det akvarie, man har derhjemme. Det vil sige en 6, 8, 10 stykker og gerne flere, hvis akvariet er stort. De fisk har vi også tilbud på for øjeblikket. Sort næren til 2 kroner stykket, men højst 10 per kunden. Og det er det samme med glødelysen. Den har vi også på tilbud til 2 kroner stykket og højst 10 per kunde, og selvfølgelig ingen salg til andre dyrehandlere. Virkelig smukke og livlige fisk, men som helst skal gå i stime, og virkelig velegnede til selskabsakvariet. Og fodret, de er helt vilde med, det er jo som det, de andre fisk var vilde med, tabemin. Fiskene her kommer fra Sydamerika.
Her ser vi to andre arter stimefisk, som er meget tæt i familie med foregående. Det er også en karpelaks, det vil sige arter fra tetrafamilien. Det er kårtetraen, og det er lygtetetraen. Også fisk, som er meget velegnet til selskabsakvariet. Og som sagt, det er en stimefisk, og der skal selvfølgelig gå en 6-8-10 stykker i et akvarie. Og hvis akvariet er meget stort, skal der selvfølgelig gå forholdsvis flere, før det bliver en ordentlig stor stime. Mange gange for at få mindre fisk til at gå pænt i stimer, så kan det svare sig at have nogle andre fisk, og helst lidt større fisk. Det vil sige skalare eller noget andet, store svatter og store platyr og store gubier. Det kan nogle gange samle fiskene i en stime. Det, der i hvert fald kan få fiskene til at samle sig, det er jo tabeminfodret, for det er fiskene jo fuldkommen tosset med. Og tabemin kan man selvfølgelig få på vores stand, ikke? Sådan så man kan gå hjem og fodre sine fisk og se, hvor tosset de er med fiskene. Den fisk, vi ser på billedet her, er også i karpelaksfamilien. Det er en øksefisk. En, man populært kalder Levis øksefisk, som den altså også hedder. En meget smuk fisk, og de fisk, vi har, er fantastisk store. Det er meget, meget store, veludviklede fisk. De er virkelig smukke. Fisk, som er meget vilde med myggelarver og dafnier. Og fisken kan selvfølgelig godt tage foder på bunden, men det er en fisk, som helst vil have